Ja, for det første så var jeg rigtig sur. Jeg har et meget stort temperament. Og det kom jeg lidt til at lade gå ud over hende, fordi jeg havde noget knas i privatlivet. Og det kom jeg til at lade gå ud over hende. Så, ja. Men har du slet ikke forventet, at det ville få nogle konsekvenser at skrive en besked til hende på den måde? Nej, overhovedet ikke. Jeg troede ikke, det ville ske noget. Jeg slettede samtalen lige efter, jeg havde skrevet den, fordi jeg ikke tænkte videre over det. Jeg synes bare, det var en lille bagatel. Jeg kom bare ud med det, jeg ville, og hun havde kommet ud med det, hun ville. Så tænkte jeg, det var det. Men det var jo egentlig en decideret trussel. Ja, jeg så det bare ikke som en trussel. Jeg så det mere som en advarsel. Jeg advarede hende bare med rigtig, rigtig grimme ord. Jeg skulle måske have formuleret mig meget bedre i den samtale. Kan du forstå, at hun for eksempel bliver skræmt af sådan noget? Ja, jeg kan godt forstå det, da jeg nævnte hendes barn i truslen. Så kan jeg godt forstå, at hun bliver bange. Men hvis hun går ind og kigger på min profil, så burde hun jo vide, at jeg ikke kunne finde på at gøre hende noget. Det er ikke noget, jeg tænker mig at føre videre i livet. Hvordan har du det med det i dag? Ja, jeg synes, det er ærgerligt, at det er kommet så vidt, og jeg skal i retten for det, når det bare var en bagatel. Så det synes jeg er rigtig ærgerligt. Fortryder du, at du skrev beskeden? Ja, jeg fortryder den måde, jeg skrev beskeden på. Jeg fortryder ikke, at jeg har konfronteret hende med tingene, med hvordan jeg havde det med det. Jeg synes bare, jeg skulle have skrevet det anderledes, men jo, jeg fortryder det.